Velkommen her ved Institut for Fødevare i Årslev ved Aarhus Universitet. Vi vil gerne vise jer et forsøg, som vi har i gang med økologisk dyrkning af æbler, hvor vi forsøger at optimere dyrkningen, så vi kan få et højere og større udbytte af økologisk frugt, så det kan komme ud til jer forbrugere. Vi tester dels en række sorter for at se, hvordan de klarer sig usprøjtet, for at se, om man kan klare produktionen uden sprøjtning. Og dels så laver vi også en afprøvning med økologisk sprøjtning, for man må gerne sprøjte med svor og bægepulver i økologisk produktion. Og det tester vi dels ved en almindelig sprøjtning og dels ved sprinklersprøjtning. Og endelig så har vi introduceret regntag, hvor man prøver at overdække træerne med et lille plastiktræ, for at prøve at se, om det kan afhjælpe nogle af de værste svampesygdomsproblemer. Et af hovedformålene med forsøget her, det var at vise, hvor stor forskel der er på sorterne, når de dyrkes usprøjtet. De sorter, det er sorter som Arista, som er en lidt ældre skurresistent sort, som er meget flot lyserød. Så er det sorten Santana, som vi faktisk står ved her. Santana er udmærket ved, at den kan tåles af en del allergikere, som ellers ikke kan tåle æbler. Så har vi sorten Pinova. Vi har sorten Rubinola. Vi har sorten Rubinstep, som er en lidt lageregnet sort med en god kraftig smag. Og så derudover har vi også to sorter med, som ikke er skueresistente. Det er sorten Aroma, som er kendetegnende ved at være en god allround sort, som er meget modstandsdygtig overfor skue. Og så har vi Rød Elstam med, som er en hovedsort, som med mange sortsafprøvninger bliver frugtet normalt altid mod op imod Rød Elstam. Den er ikke skueresistent. Her står vi ved et træ i den sprøjtede del af plantagen. Der er sprøjtet med svovl og med bagepulver. Vi sprøjter med svovl inden regn, og så sprøjter vi med bagepulver efter regn. Og så følger vi varslingen for sko, og det har betydet, at vi i sæsonen her efter frugterne er blevet dannet, har måttet sprøjte ca. 10 gange i 2012. Det skyldes, at vi har haft rigtig mange våde perioder i løbet af sommeren, og der er kommet rigtig mange infektioner i skoen. Men vi har været i stand til her at holde de her æbler, som er sorten Ruben, som er meget modtagelig for skov, så godt som fri for skov i så problematisk en sæson. Her står vi ved siden af lidt af en sensation. Det er nemlig Ruben, som er en meget skovmodtagelig sort, og den er slet ikke sprøjtet i 2012, hvor vi har haft utrolig mange infektionsperioder. Til gengæld så har den stået ind under et regntag, hvor frugterne og bladene har været beskyttet mod at få langvarig regn. Og det vil sige, at der ikke har været bladfugtighed nok til, at skosvampen har kunnet inficere. Og det har rent faktisk været nok til at kunne holde de her æbler så godt som fri for sko. Vi kan simpelthen se, når der har været byger og regn, at jorden under de her træer den er tør. Og så snart man er uden for regntaget, så er der selvfølgelig vådt og bladfugtighed. Her er vi kommet ind i den behandling, hvor vi som noget nyt afprøver sprøjtning via sprinkler. Og det vil sige, at sprøjtevæksten den kommer fra toppen af træerne, hvor der sidder en lille sprinkler, der laver en meget fin forstøvning af svovlen og af bægepulveret, som så dækker æblerne. Det, som er udfordringen, er selvfølgelig, om det dækker lige så godt, som det ville, hvis man brugte en almindelig sprøjter. Men som udgangspunkt, så ser det ud til, at vi har rimelig effekt. Der er enkelte skuepletter her, men som hovedregel er frugterne fine og rene for sko. Så er vi kommet ind i de parceller, som ikke er sprøjtet. Og i modsætning til dem, vi så før, kan I se her, at frugterne er rygende fuld af sko. Og frugterne er generelt mindre, og det er de som følge af, at bladene har været påvirket af skoven også, så der ikke har været så stor fotosyntese i bladene. Der vil også være på nogle af langskuddene, hvor bladene simpelthen falder af. Frugtkvalitetsmæssigt, små, dårlige frugter med masser af skur, det vil ikke kunne sælges til frisk konsum, og en økologisk avler vil være nødt til at moste de her æbler.